Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 4 af min nye serie Ultimate Team Projektet. Og i dag skal vi altså fortsætte i 9. division, hvor vi rykkede op sidste gang. Så ja, vi fik lavet nogle fine opgraderinger i sidste episode. Og der er faktisk mange af jer, der har skrevet idéer til nye opgraderinger i den her episode her. Så det får vi lige kigget på, så snart vi har fået lidt flere coins. Så yes, lad os bare hoppe direkte ind i det. Og her har vi altså den holdopstilling, vi går ind med her. Vi kan se stadig på 100 kemi. Den eneste spiller, vi har på bænken, det er Kinelli, fordi han er træt. Så vi har altså bare Akam et eller andet, som tager sender mit rollen lige i den enkelte kamp her. Men ellers, ja, som sagt, holdet ser jo fint nok ud, som det skal, stadig ud af kemi. Så yes, lad os bare hoppe direkte ind i første kamp. Bum bum. Så møder vi altså igen, desværre efter at have mødt nogle forhold med mindre kemi, så møder vi altså desværre et fuldt guldhold her med 100 kemi, og ja, det ser faktisk rimelig skidt ud, så ja. Shit. Vi ligger højt på os fra starten af. Higuain opsnapper bolden der, ud til Gomez, debutanten. Etter til Higuain igen. Higuain! Kom fucking on, Higuain. Pereira der med bolden, ud til Akambora. Akambora i dybden til Higuain. Kom så, Higuain. Så er det en mod en. Der skal være Basse. Higuain. Come on! Come on! Godt vundet det der, Pereira. Ved at se Higuain. Kommer udenom der. Ude på kanten til Gomez. Gomez er over igen. Til Pereira. Tæt på. Spiller en kort til Gomez der. Hvad kan han lave ude på kanten? Gomez sætter hele forsvaret af. Rummer nok lige samlet op. Få den lige bak. Her har vi Gomez ude på kanten. Der bliver ind i banen, Gomez. Så der er hele forsvaret af. Gomez! Oh my fucking god. Det var en lidt svær bold, han fik der, Santon. Vigtig taklet. Come on! Oh my god. What a fucking save. Kom på der, har du, sådan der. Pereira med bolden, det var mærkeligt. Okay, okay, videre til Higuain, ja, yeah, I'll take it. Higuain. Ind på kant, hvad laver jeg? Hvad fuck lavede jeg der? Hvad Gomez? Hvad kan han gøre herude fra hjørnesparket af? Så der fortsat spiller han af der, kommer igennem der også. Gomez, ja tak. 1-0 til os for Gomez. Debutmål fra ham endda. Fantastisk, han har altså haft et par chancer derude, hvor han er driblet igennem forsvaret ude fra hjørnefladet af. Og den her gang, så slår den altså ikke fejl. Skål til 1-0 for os. Fjerde den lige igen der. Og fucking take it. Pereira med bolden her. Finder Higuain i dybden. Sætter ham der af. Skyd Higuain. Come on, Pereira. Godt vundet. Higuain. Så er du afsted, Higuain. Så skal den afgøres, Higuain. Oh my god. Gjort, Higuain. Garci stadigvæk. Kæft, en takling. Det var sindssygt. Det var eddermem også en takling der. Videre til Akambora. Akambora ind i banen. Akambora. Oh my god. Hans målmand tager alt. Vigtigt, Garci. Come on. Det er godt lagt ind over. Fuck. Der er en udledning. Pis. Vi skulle have skåret til 2-0 endda. Det er noget lort. Men ja. Yeah. Godt spillet ham. Køligt tage ned. Dommer. Skal vi lige have sidste chance til os måske? Ellers er ham. Der kom på dig. What? Hvad? Men for hvad? Hvad fik han frispark for? Må jeg spørge, hvad han fik frispark for? Hvad fuck skete der? Jeg kan simpelthen ikke fatte, at vi tabte den her kamp. Det kan jeg simpelthen ikke fatte. Hvordan fuck tabte i den her kamp? Holy shit. Vi havde så mange chancer. Og vi scorer et mål. Og
Og så får han et frispark for, jeg ved ikke hvad, i sidste del af kampen. Og ja, så er det jo bare frit løb ned til målet. Well, det er bare op på hesten igen, som man siger. Vi kan lige se, at vi har lavet nogle hurtige ændringer på holdet her. Vi kan se, fordi der er nogle spillere, der er trætte osv. Vi har også givet Higuain et fitnesskort, fordi at jeg kører ikke bare lade Higuain sidde på bænken for helvede. Hjernedødt. Men ja, lad os bare komme ind i næste kamp. Well, her har vi næste hold, der står i vores vej. Og det er altså, han har en bronze offensive midt og en silver midtbane. Jeg ved ikke hvorfor, men resten af holdet ser rimelig godt ud, så ja, det bliver spændende at se. Godt op, snart er Gassi. Higuain i dybden der. Higuain! Ja tak! 1-0 til os. Sådan skal det gøres, Higuain. Stille og roligt. Godt op, snart er Gassi på midten af banen, og Higuain gør det stensikkert til 1-0. Ja, okay. Ja. Ja, okay. Oh my god. Ja, okay. Ja, okay. Ja, okay. Guys. Kan I høre det her, guys? Hans mor er fucking... Jeg tror, de snakker et andet sprog. Jeg kunne ikke helt høre det. Det er som om, ellers så sagde hun et eller andet på engelsk. Jeg kunne ikke helt høre det. Men jeg tror, hans mor er kommet ind og sagt til ham, at han skal i seng eller sådan noget. Higuain i dybden. Ah, jo, han er stadigvæk. Higuain. 2-0 til os. Higuain. Jeg ved ikke, hvad han laver, men han smider bolden fuldstændig væk. Og så opsnapper Petter Jetten altså. Spiller han videre til Higuain igen. Jeg ved ikke, hvordan fuck der kom igennem på den der, men lidt heldig for os, men ja, oh fuck, jeg tager 2-0 til os. Det er godt lavet ham. Vigtigt taklet det der, Gassi. Hvad? Oh my god, come on. Come on. Virkelig? Hvorfor var der straffe der? Hvad var der straffe for der? Come on. Oh my god, ikke nej, come on. Ikke sådan her. Det er... What? Oh my god, man. Lagt videre til Higuain der. Higuain videre til Padaya. Come on, Padaya. Udenom der, Padaya. Kom så skal der være kasse. Ja tak, Padaya. Sådan skal det gøres, mand. Det er godt det der, Padaya. Come on, Padaya. Sæt ham nu af. Ja tak. Sæt Godin af fuldstændig. Lille rullet. Der er straffe. I'll fucking take it. Hvor er det vildt lavet, Padaya. Og rødt kort til hverdagen også. Padaya med straffesparket. 4 til os. Padaya dybden til Higuain. Higuain, hvor løbet? Har stadig bolden. Higuain, udenom der. Hvor er det nemt. Dybden til Padaya. Come on. For et frispark. Okay. Nå, hvem er bedst til frispark? Det må vel være Padaya. Ja, det er Padaya. Skal vi bare prøve at skyde direkte mål? Lad os bare prøve. Det var sgu rimelig godt. Hattrick af Padaya out of nowhere. Lige pludselig. Den skal jeg lige se langsomt, den der. Pretty good. Padaya igen. Padaya. Ja. Skal vi have Higuain med os igen? Nej, vi skal lige have Gomez. Vi skal have Gomez med. Gomez. What? Det er godt lavet ham, det der faktisk. Ja, det er godt spillet. Godt spillet ham. Foran en lille reduceringsmål der. Det var faktisk godt spillet. Jeg tog det heller ikke så seriøst nu, selvfølgelig, hvor jeg fører så mange mål. Men ja, okay. Come on. Skal han have endnu et reduceringsmål? Ja, okay. Det er fair nok. Well, 6-3 til os. To lidt dumme mål, jeg lukker ind her til sidst, men det kan jo gøre fucking ligegyldigt, altså. 6-3 til os.
Og vi havde jo rimelig godt styr på Ahmad, vil jeg sige. Der var lidt problemer, hvor han lige reducerede. Og jeg er bange for, at han kunne komme op og score igen. Men ellers, altså ja, han havde jo ikke så meget andet at byde på. Så ja, jep. Der var altså en hel masse af jer, der foreslog i sidste episode, at jeg skulle købe Rudiger. Eller Rüdiger, hvordan man udtaler det. Ned til forsvarers der. Så ham sætter vi altså lige med det samme her, i stedet for Lanzini, som ellers har faktisk... Han har gjort det meget godt. Hvis jeg selv skal sige det i hvert fald, så... Ja. Men ja, udover det, så er der altså ikke så meget at sige, end at tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk, I kan skrive en kommentar med alle jeres forslag, I har, hvad vi kan købe til holdet, hvad vi skal gøre med holdet, om vi skal prøve at bygge andre hold, nye formationer, hvilket som helst, alle de idéer, I har, vi kan lave med holdet. Skriv det ned i kommentaren, det hele, jeg læser som sagt alle kommentarerne igennem, og jeg skal nok svare på så mange af jeres kommentarer som muligt. Så også hvis du bare nød videoen, så skriv selvfølgelig en kommentar, så skal jeg nok læse den, og så bliver jeg rigtig glad. Men tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk selvfølgelig altid at like videoen for nyden, så bliver jeg rigtig glad. Lad os se, om vi kan ramme 50 likes på den her video. Så kan det være, at jeg uploader episode 5 af den her allerede i morgen. Og ja. Igen, tusind tak fordi I ser med alle sammen. Husk at subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses. Thank you.